Olga. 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 Der er nogen, der siger, at 2-0 er den farligste følge i fodbold. Olga. Jeg synes, at 2-0 er endnu farligere følge. Og jeg må sige, at det franske mandskab ikke er i stand til at tage mere vare på den her anden halvleg og være en mere kontrollerende rolle. Jeg synes ikke, at de er i den kontrol, som et mandskab er. Hvad nu? Kan lide og bør være. Er du sutten der? Hvad kan jeg hive kop? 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 Hvad Så er det en udskiftning hos Frankrig. Hmm? Den er ved en fakir. Okay. Der er opbesat ind i den første opgave mod Australien. Afløser. Antoine Griezmann. Au. En gang i træk, at Griezmann... Jeg bliver pludselig om marginen det. Nej, jeg er ikke helt op til det. Oh. Faktisk blev det forventet af ham i den her turnering. Han scorede godt på strafspark i den første kamp. Men heller ikke i dag. Hmm? Det er Griezmann i en dominerende rolle. Nej, Det er jeg enig i, men jeg synes også, at det er en konsekvens af, at man ikke spiller hinanden gode, og på den måde, så bliver det meget individuelt præget, og det kan man godt blive en kamper på, og det gør faktisk manden også for måske 95% af kampens vedkommende. Men skal du op og spille med om VM-guldet, så skal du også